Det betyder altså, at jeg får lov til at uddele dagens smækkys. Det går til en, som jeg er kæmpestor fan af, Jessie J. Grunden er, at Jessie i dag har været ædru i et helt år. Hun har simpelthen ikke drukket en dråbe alkohol siden midt oktober sidste år. Grunden er ikke, at hun ligesom så mange andre stjerner har et alkoholproblem. Hun er simpelthen bare gået all in på at være super, super helsefreak. Hendes krop er hendes tempel, siger hun faktisk, og det har givet hende en masse energi, vitalitet, saft, kraft og oven i købet også føler hun sig som en bedre performer, nu hvor hun ligesom er fuldstændig ædru. Det synes vi jo altså er top-tunet, mega smækkert her på Voodoo, det der med at gå ind for sådan en helselivsstil. Og derfor, Jeppe, så starter der også en helt ny ting for dig her i næste uge. Nej. Det bliver, det bliver juice, og det bliver masser af grøntsager. Jeg skal klippe og skære også. Ja, for det er også det, man skal, når man går ind i den her lidt buddhistiske ting. Det kan man også se på Jessie. Og det passer ikke. Nej, tak. Du tak, må tak, stadig tak. Spise alt det, Magde, det sætter jeg rigtig meget på. Men skal vi ikke lige se sunde, super seje Jessie J her på Wild?